Hej og velkommen til den her video. What the fuck? Ja, I tænker nok, what the fuck? Ja, I tænker nok, what the fuck. Vi har alt. Ja. Vi troede, vi optog, men det gjorde vi åbenbart ikke. Vi optog ikke, så sorry. Og jeg vil lige hjem. Så kan I lige se vores ydmyge hus. Det er ikke så stort. Ikke så stort. Ringer min telefon ikke lige? Hvor fanden er min telefon nu henne? Der. Jeg troede bare lidt, den sagde en eller andet eller sådan noget. Det gør den sikkert ikke. Nej, det gjorde den ikke. Det var din så. Hvad gjorde den? Sagde eller noget. Okay, jeg kommer hjem. Så kan folk lige se en nice skin. Jeg har et grimt skin. Det er en nice skin. Hello. Hvor er du henne? Hej. Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig. Det er uhyggeligt. Nej, jeg står lige for YouTube. Hæ? Det er uhyggeligt. Og der. Hello. Du skal sætte en PvP til. Nej, du skal jo ikke slå mig ihjel. Gør jeg det ikke? Lover du? Ja. Hvis du slår mig ihjel, skal jeg have alle dine ting. Hey, vent, har jeg lige... Jo. Ja. Ja. Nå. Skal vi vise dem, hvad vi har? Ja, jeg står lige og putter en masse lort i kisten. Jeg har opgraderet glowstone dust. What the fuck, hvordan kan du opgradere det? Det ved jeg ikke. Jeg fik det. Er det? Det ved jeg heller ikke. Ja. Du må ikke tage ud penge fra fremmede, Nikolaj. Hvad? Man må ikke tage ud ting fra fremmede. Nej. Det skal du til at lære. Jeg må ikke stjæle. Du stjålet det, Ja. Jeg kom til at grief en. og det må man gerne. Jeg kan ikke se en skid. Og vi har kødet chokolæg. Lækker det dig? Kun når jeg optager. Okay, nu er det bright. I må lige brokke jer over, hvis I ikke kan se en skid. Det kan jeg fandme godt forstå. Okay, så kommer vi lidt længere ned. Hey, cool. Det lægger overhovedet ikke mig, og jeg fuck det mærkeligt. Det er også fordi jeg optager, så lægger det måske lidt mere. Men det er mærkeligt, fordi det lægget på den anden server. Ja, den anden server der, det er lagget. Af helvede til. Ja, hvor vi godt vidste, vi optog her. Jeg kan godt lide at bare stjæle folks miner, og så bare gå ned og miner i dem. Ja, finder du gode ting? Nej, jeg har ikke fundet noget. Den der gamle mine, vi fandt der derude, da vi troede, vi optog. Prøv lige at finde den. Det er den her, jeg er i. Er du inde? Ja. Er du god til den? Ja, jeg har lige fundet en mineskagt. Jeg har fundet guld og alt muligt. Jeg har bare ikke nogen jernpickaxe. Jo, jeg er kakkelovn, eller også står den her på hånden. Ja, jeg er ude på lige her. Nej, flint. Vi kan også godt bruge det der. Jeg er bare ude i brief. Nu skal jeg have ting. Så lidt ondt, faktisk. Men du har jo så gjort, at du er kommet ned i den ovne igen, eller? Du kan godt bruge det på det. Jeg har et stykke kul. Jeg er 6. Og det lyder faktisk lidt klamt, det der. Jeg er 7. Jern. Har du fundet noget? Jern. Hvad har du fundet? Kun jern? Jeg har fundet alt muligt. Der er fucking mange gode. Nej, det er det. Nej. Det andet, du får ikke nederne, der man startede med bare med 5 diamond, og så lægget af helvede til, at man kunne ikke komme ud i free life og sådan. Jamen, jeg kunne ikke få dig eller sådan noget. Jo, jeg huggede. Jeg har stadig min økse. Ja. Giv mig den. Nu er jeg her. Giv mig den. Ja. Det er min økse, du har ikke fortjent. Shit. Det er ikke der skal helst sådan noget på et monster. Nej. Det er mig. Men det er mig, der optager. Du kan bare selv optage. Så lægger det helvede sig. Ja, okay. Mere end mig. Ja, for min lægger lidt i forvejen. Det gør min. Overhovedet ikke. Hvis du Når jeg lader være med at optage, så lægger det overhovedet ikke. Så det er ligesom in the real life. Åh, det er sygt.
Men vi skal faktisk... Oh fuck, hvad sker der? Oh fuck, det laggede lige. Fuck, hvor bugget. Vores ildskud ser helt mærkeligt ud. Hvad var det du? Ej, fuck, hvor syret, man kan se alle tingene, der er med. Hvad mener du? Jeg så lige nogle ting, der var med i hekset. Det var lol. Nej! Du mister ikke tingene, hvis du dør. Dør du? Nej. Hvad? Jeg kan bare svømme videre i lava. Okay, så døde jeg. Jeg var sådan like, nope. Nope, jeg dør ikke. I don't wanna die. Ja, what the fuck? Ja. Vi skal faktisk i dag. Der skal vi lave noget meget. I dagens anledning må du få 2 cobblestone af mig. Må jeg? Cobblestone. Er du glad? Ja, jeg bliver helt vildt glad. Det må du bare ikke. Se hvad jeg fandt. Jeg fandt gold. What the fuck? Hvor fandt du det? Det er nede i mine. Det er bære. Lol. De stod bare nede i mine sådan. Jeg fandt jern og sådan noget lort. Det skal smeltes. What the fuck? What the fuck is that? Ah. Jeg fandt også sådan en her. Sådan en accumulum tingling der. Sådan en blok. Se den, Markus. Ja. What the fuck, hvad ligner det? Au, den skader folk. Hey, det er vores lille mini. Det er vores hund. En hund. Farlig. Har vi en hund? Hvor farlig. Jeg sætter den udenfor, så skader den folk. Se. Man kan ikke... Lol. Den vil ikke engang sidde der. Men det er fordi, den ikke vil ud af kulden. Det vil gerne sidde her. Hvad står der så, hvis man bliver slænet af den? Hvad står der så, man bliver? Jeg skal prøve at blive slænet af den, Markus. Du står i FK. Okay, jeg var blevet pinet til døden. Jamen, det var det meget godt. Whoosh. Out of the dark, down to the mountains. Det er en dårlig sang, den jeg laver lige nu. Så er jeg tilbage. Så er han tilbage. Markus tilbage. Hvad er det? Et hus. Du har fundet noget. Du har fundet noget, Nikolaj. Nå. Jeg skulle lige ned på toilet. Og lige ned på toilettet. Jeg ved godt, hvor jeg skulle det der emerald shop til. Måske kunne man lave en emerald ud af det, ligesom man laver en blok. Det kunne faktisk være epic. Okay. Jeg er lige 26. Oh my god, der er nogen, der banker på. Hvad sker der for det? Nå, det er der. Jeg vil nemlig opgradere vores færd, ikke? Så skal du have noget XP. Nå, det er det, du vil. Jeg laver en pik. Puah! Du er så pæn. Jeg har fået noget diamanter. Har du? Hvor mange? Det ved jeg ikke endnu, for det ligger over lava, og jeg har ingen jern. Nej, jeg har ingen jern på mig. Har du ikke en jernpickaxe? Nope. Lad være at gå nogle steder. Okay, så bliver jeg her, så kommer du. Så TPA'er du mig. Husk en spand også. Jo, for det der er vand. Det ligger over lava. Og der er vand, og det kan vi tage, og så kan vi lægge over, så vi kan komme ind til diamanterne. Så jeg skal også ud og finde noget vand med. Nej, det er nede ved mig, så kan du bare TP. Hernede. Fordi jeg fik diamanter. Det lægger helvedes til, når der er optager. Nej, jeg dør! Ja, nej. Okay, så kan jeg også lige, kan jeg ikke det? Der var jeg død. Fordi så kan jeg bare lige trykke home, og så bare lige tage noget jern og så.